Alex, velkommen tilbage til vores Sky Exchange 2 Lite, sagde jeg her. Det er længe siden, jeg har været herinde. Det opleves nok ikke sådan for jer, fordi jeg optog de forrige tre afsnit kort efter hinanden og har uploadet dem. Men det er nok en uges tid, siden jeg har optaget herinde fra. Så der er sket nogle ting, siden jeg har været herinde nu og da. Selvfølgelig har jeg spillet lidt, og jeg har læst jeres kommentarer, jeg har researchet lidt på internettet. De her power generators her, eller de her watermills her, der gør, at vi kan flyve, så de genererer GP, dem har jeg sat op i det her mønster her. Og nu har vi 147 grid power, og det er fordi, at de giver 144 i alt de der, der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, der giver 16 hver. Og så har jeg de her solar panel her, som giver 1 hver, og de er rigtig nemme at lave recipe. Vi skal bruge noget polished stone, en af de der, og så lidt lapis. Og der var en quest for dem, så jeg har bare lavet dem og puttet dem herover. Så har vi 3 mere GP, ikke? Det gør nogen stor forskel. Men jeg vil bare lige vise jer, at jeg har lavet dem. Så er der nogen, der har gjort dem opmærksom på noget, noget rigtig vigtigt og interessant her. Det er, at vi kender den her kiste her, energy condenser, som når vi putter et eller andet ind i den. Lad os lige tage en diamant, for eksempel. Diamant. Sådan. Så kan vi få den til at lave forskellige materialer om til det produkt, vi gerne vil have. Så lad os sige, at vi har mob drops, eller i det her tilfælde noget kul, så smider vi den i, og så laver den om til diamanter ud fra det EMC-værdi, som produktet, vi smider ind i, har. Men der er andre ting det her, der er lige så vigtige. Vi har sådan en energy collector her, og en energy collector, den står bare i verden. Og alt efter, hvor meget lys den modtager, I kan se, der er en lille sol her, hvis vi dækker ovenover den, boop, så har den ikke noget sol, og så genererer den ikke noget. Så den skal have adgang til loftet, hvis man kan sige det sådan, til himlen. Og så alt efter tid på dagen, så vil den stå og generere EMC. Og hvis vi flytter den her herover og stiller ved siden af den her, så det den genererer, det putter den ind i kisten her, og så står den her bare til at op, uden at vi putter noget ind i den, fordi den her, den står og genererer. Og man kan så tage, hvis vi vil have den til at køre i døgnet rundt, så kan du tage en glowstone, og så ligegyldigt om det dag eller nat, så stiller du den ovenpå, og så vil den her altid få fuld skrald. Fordi det er ikke dagslys, den har brug for, det light level. Og glowstone er så det nemmeste at smide ovenpå den der, fordi så får vi light level 15 på den der hele tiden. Der er også en anden blok her, noget der hedder antimatter relay. Den gør lidt det samme som dem der, og dog ikke. Vi kan gøre det samme her med at smide items ind i, og så får den samler den det her EMC-værdi op. Og hvis vi så stiller den ved siden af herover, bop, på samme måde, så kan vi smide det ind i her, og det bliver så puttet ind i den herover. Så den her, den kan relay, altså putte tingene ind for dig igennem. Det, der ryger ind i den her, ryger ind i den her. Det, du så kan gøre, det er, at du kan faktisk tage den her blok og stille ved siden af det her relay, og det den så får, det putter den ind i det her relay, og relayet putter den så ind i den der. Og grunden til, at du skulle gøre det, det er fordi, de her blokke her, de her energy collectors, de er rigtig kraftige, de er rigtig magtfulde. Og dem kan du sætte rundt om her, som jeg har gjort herovre. Jeg skal prøve at vise jer det, hvis vi prøver at gå herover. Så har jeg sat nogle op herop, som står og kører. Og det er så Mark 3 udgaven, det kan jeg se, hvis I kigger herop, der står Mark 3, det vil sige, at der er Mark 1, 2 og 3 af dem her, Energy Collector 1, 2 og 3, og I kan se på deres værdi, at de bliver dyrere og dyrere at lave. Men de genererer også mere af det her. Så jeg har en af de her, Energy Condenser herinde, som står og modtager EMC-værdi fra de her, som genererer det døgnet rundt, og nu er det ved at blive nat faktisk, så hvis jeg stiller den her ned, så vil I se, det kan være, at den er for tæt på, ja, vi skal finde et sted, hvor der er mørkt, hvor der ikke er så mange fakler og sådan noget. Der er for lyst her over det hele, men ellers så vil den her sol her, den begynde at forsvinde, og til sidst blive helt tom, som I så tidligere. Men de her gutter her, der har jeg sat 5 rundt om her, så hvis vi går herop og kigger. Og det her, det er noget test, jeg har lavet i en kreativ verden og sådan noget også. Der er herinde under, hvis vi fjerner den der, og vi fjerner den her, der har vi så den her energy condenser. Og den har 6 sider, og du skal kunne tilgå den på en eller anden måde, så du kan kun putte ting på 5 af siderne af dem. Så du kan kun putte 3 af de her gutter, eller 5 af de her gutter, ved siden af sådan en kiste her. Og når du gør det, så står de selvfølgelig og genererer en hel masse,
Ja, det er sådan en anden ting, de gør. Det kommer vi til. Men den står så og genererer en masse af det her EMC, og så bliver det bare lavet, i det her tilfælde bliver det lavet om til diamanter. Så jeg behøver ikke engang at putte noget ind i den her, den får de her automatisk tildelt, eller hvad man skal sige, fordi de andre, de står og genererer det der energi. De her relays, vi så kan gøre, det de gør, det er, at vi kan faktisk sætte nogle flere af dem her op. Så hvis jeg tager mit relay her og sætter på der, så kan jeg sætte flere af dem her. Jeg kan sætte en der, for eksempel, og nu kan jeg så også sætte en her, og jeg kan sætte en der. Og hvis vi så gør det samme der og der og der, så i stedet for, at vi har 5, der rører vi den der, så kan vi komme op på mange flere, og det vil sige, at vi kan få den her til at operere meget hurtigere. Se, hvordan den bare står og pumper diamanter ud, og det er fantastisk. Så de her maskiner her, de er faktisk meget bedre, end at have den her farm her. Den her farm, den giver ikke ret meget i forhold til. Jeg har sat en op herover også, som bare står og pumper EMC ind i den her. Også selvom der ikke kommer mob drops ind, loot her. Hvis vi tager den her væk, for eksempel, og så vi kigger i den her, så har den 402, og nu står den og venter på, at der kommer lidt drops fra mobfarmen. Og der kommer åbenbart noget godt, sikkert noget guld arme, og så hopper den op. Hvis jeg stiller den her ved siden af, så står den og tæller hele tiden, også selvom der ikke kommer mob drops. Og igen har jeg sat en glowstone om og for at gøre den her mere effektiv. Det her, det var den første, jeg lavede, for at ligesom eksperimentere med det. Og da jeg fandt ud af det her, så gik jeg ind i en creative verden for at teste og finde ud af, hvordan vi kan bruge dem her. Og de er fantastiske. Så det er en rigtig god måde at få en masse EMC på. Jeg skal så bare have sparet sammen til, at vi kan få den næste energy condenser. Der er en energy condenser version 2 herover, men den koster næsten 10 millioner EMC. Og så mange har jeg ikke. Jeg har 4 millioner nu, så hvis vi putter de her ting ind, vi lige har fået, og vi samler de her ting op og sådan, så kan vi måske komme op på det. Men det er en fantastisk måde for EMC på, og hvis I ikke kendte til den, så vil jeg fortælle om det. Så de billige udgaver, de version 1, det var den der, vi lavede først. Og så den her version 1, den er ikke ret dyr, 92.000. Så hvis I spiller det her, så sæt dem her op hurtigt, så de kan stå og passivt generere EMC for jer. Det skulle jeg have vidst fra starten af, fordi så har vi fået meget mere EMC. Fordi det her, det var genialt, så vi er lige gået fra den, og vi har allerede fået 2 diamanter mere, det er fantastisk. Så det vil jeg lige fortælle jer, og lad os så komme videre til noget andet. Der er andre ting i den her Project E mod her, som jeg har prøvet at lege lidt med. Jeg fandt de her hamre her. Der er en Red Matter Hammer her, og så er der en Dark Matter Hammer her, og jeg har lavet den her Dark Matter Hammer, den har jeg hernede. Men vi kan prøve at lave den der Red Matter Hammer. Jeg ved ikke, hvad de andre ting, de gør, men de her hammer her, de er lidt specielle. Katar, 24 attack damage, hold da op. 14 attack, hvad har den? 16 attack damage. Nå, lad os prøve at lave den her. Så skal vi have 2 røde og 2 sorte af de her cirkler her. Så vi tager 2 røde, og de er rigtig dyre jo. Og så skal vi have Dark Matter, 2 af de her sorte. Og så burde vi kunne crafte den der, fordi vi har den anden i vores inventory. Og det er en, den fungerer ligesom en hakke, altså en pickaxe. Men den har nogle andre, den kan nogle andre ting. Jeg har kun fundet ud af en af tingene. Jeg kan ikke finde ud af, at de andre ting kan, men det kommer vi til. Vi skal lige prøve at gå ned i Deep Dark her, fordi her er et område, hvor vi kan prøve at mine med den. Den er anderledes. Lad os se, vi skal ned herover. Og I kan se, at jeg har været i gang med at mine med den herinde. Den miner på en helt anden måde. Det er godt, vi kan flyve. Den miner på en helt anden måde end vores hakke her. Hvis jeg miner med den her, så kan I se hastigheden her. Og det er sådan set det hurtigste, vi kan få. Den her, den har efficiency 5. Så den er rimelig hurtigt. Men den her, den er cirka lige så hurtig. Men der er noget anderledes ved den. Hvis jeg trykker på V, så er den nedenunder hammeren der, så kan I så se, at der er den der bar, og det er hvor meget jeg charger den, hvis man kan sige det sådan. Hvis jeg charger den helt op og miner, jeg skal højreklik, undskyld, så miner den i det her tilfælde, wow, det er større end den anden jeg havde før, den gjorde kun 5x5. Den her, den gør åbenbart et 7x7 område. Så I kan se, når jeg højreklikker med den, så miner den et 7x7 område. Og det vil sige, i det her tilfælde, så kan vi mine meget større områder meget hurtigere. Det er jo fantastisk det her. Ulempen er så, at den har ikke, jeg ved ikke om jeg kan putte fortune på den faktisk, det har jeg ikke prøvet. Så når jeg finder noget der er godt, for eksempel kul eller redstone eller diamanter eller et eller andet, så bruger jeg min almindelige hakke, og så samler jeg det op på den måde. Men ellers så kan vi mine store områder på den her måde. Se, sådan. Og ja, hvis jeg skruer lidt ned på den med shift V her, så tror jeg at nu går den 3x3, jeps. Og 1 med op, så gør den 5x5. Yes, det var det den gamle den gjorde, eller den sorte udgave i stedet for den røde her.
Og de er unbreakable. De har ikke nogen durability, så du kan blive ved med at bruge dem lige så meget, du vil. Og det er jo selvfølgelig en rigtig fed ting. Det her 7x7, det er jeg selv klar over. Men jeg føler også, at jeg mister ting, fordi hvis jeg miner for eksempel det her lapis her, som er ret meget, altså som har en høj værdi, hvis jeg miner det med den her hammer her, så får jeg ikke ret meget i forhold til, hvis jeg miner den med min fortune. Så jeg ved ikke, der er noget trade-off der frem og tilbage, hvad vil du gerne gøre, og så videre. Men jeg vil lige vise jer dem. Der er noget andet, man kan gøre, jeg ved ikke om X og Z og M, jeg ved ikke, hvad det er, de gør. Man kan gøre nogle andre ting med dem, men jeg ved ikke helt, hvad det er. Og hvis der er nogen af jer, der ved det, så kan I måske forklare det, eller henvise mig til en video, der forklarer mig, hvordan de her ting de fungerer. Fordi jeg kan ikke finde ud af, hvad de der forskellige ting de gør. Hov, det er den forkerte tool, jeg kan ikke mene med en bøf. Så jeg vil lige vise jer, at de findes altså også. Og der sker ikke noget ved at lave dem. Fordi hvis du finder ud af, at du kan ikke lide det tool, jeg har ikke lyst til at bruge det, og det var dyrt at lave IMC-værdi, så kan du bare putte det tilbage ind i din IMC-skuffe, eller dit IMC-system, som I kan se her. Og så får vi den IMC-værdi tilbage. Og så kan vi også tage den ud en anden gang, hvis vi har lyst til at bruge den. Så du behøver ikke gå rundt med den i lommen. Det her system her, det fungerer stadigvæk. Det står bare at køre de her ting igennem. Og når det er færdigt, så ender det i den her kiste, og så kan vi tage det ud og læse det ind i den her, og så videre. Det har I set mig gøre det her før. Men den her ting her, det er nok den bedste. Se, vi har allerede 6 mere, siden vi... Bare den tid, vi lige var dernede. Så det er rigtig fedt. Jeg tror, det var det. Hvad har vi ellers på skiltet her? Ja, det kan være, vi skal prøve at kigge på det der Quantum Quarry snart. Og der er også en måde at chunk load på. Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer. Hvis vi slår chunk loading op, så er den eneste, der er, det er den her chunk loading ward, som ikke har nogen EMC-værdi. Den er faktisk utilities. Og den er sådan, så det ikke dyr at lave. Vi skal fange en villager. Og det ved jeg ikke, hvordan vi skal gøre. Eye of Redstone, den er nem nok at lave. Se, det er de her tre ting. Men hvordan vi skal fange en villager, det ved jeg ikke. Hvis I har nogle idéer om det, så må I gerne fortælle jer det. Men den chunk loader et område på 3x3 chunks. Det vil sige 48x48 blokke. Og det vil sige, hvis jeg stiller den for eksempel her omkring, så vil den chunkload det meste af det her lille område. Og det vil sige, hvis jeg var i Deep Dark for mine for eksempel, så vil de her farme stadigvæk køre. Så det er måske værd at kigge på senere. Men jeg tænker i dag, at vi måske skulle prøve at tage til The End. Fordi vi mangler Endstone til nogle forskellige ting, så det kan vi måske gøre. Ført, for eksempel sådan noget som min stake, når jeg skal have fyldt den op. Så hvis du lægger et item ind i midten herinde, så finder den lignende items, så tager en helt stak ud, og så tager den der ud, og shift-klikker ind, og så har jeg fået fyldt op, og jeg har ikke det der item i midten længere. Undskyld, jeg skulle lige hoste en lunge ud. Men lad os prøve at se den her end cake her, vi skal lave. Vi skal lave en cake. Det er mælk, sukker, æg og wheat. Så hvis vi siger milk, det er ikke sådan, man starter til milk, der skal vi have 3. Og så skal vi have sugar. Og wheat og æg. Og jeg gider ikke tage de rigtige antal ud, for det er lige relevant. Vi kan bare gøre sådan her. Boop. Og så laver vi en. Og så smider vi den bare herind, og så lærer den. Og så kan vi tage den ud bagefter, og så er resten af de her ting irrelevant. Så skulle vi have ender, ice, dem der, og vi skulle have blaze powder. Sådan. Og så kan vi så lave disse. Kom her. Dig. Derop. Sådan. Boop. Og så skal vi bruge de der Eye of Ender der. Jeg kan ikke huske, om jeg har lært den. Hov. Så lad os lige prøve at smide den. Den kendte den i forvejen. Okay, så det var ikke nødvendigt. Men nu kan vi lave den her end cake. Sådan. Og så kan vi vise dig, at vi skal have flere af de der Eye of Ender med. Kommer jeg lige i tanke om. Ej. Sådan. Fordi det, man fungerer på, det er, at du... Når du sætter den her... Vi kan bare sætte den... stille den her. Så får du kun en skive af kagen, og den her kage, den kan jeg ikke spise nu. Jeg kan først spise den, når den er fyldt helt op. Og det gør du ved at fodre den med de her Eye of Ender. Så skal du passe på, nu er den helt fuld. Hvis jeg højreklikker på den en gang mere, så ryger jeg ind i The End. Så jeg vil lige tjekke, om jeg er klar til det. Vi har en hakke, vi har vores bue og med pil, og vi kan flyve, og vi kan tage ting herude, hvis vi kommer til at mangle det. Jeg ved ikke lige, hvad vi ellers skulle mangle. Vi kan flyve, så det burde gøre kampen rimelig nemt. Vi har ikke særlig godt armor. Men jeg tror ikke, at dragen er specielt svær, så lad os prøve at se, hvad der sker. Du højreklikker så på den der
den der kage, og så kommer du herind. Og så skal vi bare gøre det her, som vi har gjort så mange gange før. Eller jeg har i hvert fald gjort rigtig mange gange før. Det burde ikke tage så lang tid den her gang. Og jeg ved faktisk ikke, hvor dragen er. Hun er der. Okay. Jeg kalder det altid hun, fordi hun lægger æg. Men så er alting i Minecraft jo hun. Fordi... Hvordan får to hundkøer en ko unge, hvis ikke den ene af dem er en han, eller hvad man skal sige? Jeg ved det ikke. Minecraft-logik. Skal ikke bruge tid på at spekulere over det. Sådan, lad os åbne den der. For den der er væk. Vi kunne måske have lavet nogle af de der andre våben der. De der dark halløjse våben. Jeg ved faktisk heller ikke, om jeg kan enchant dem. Det er måske værd at finde ud af. Det kan vi måske kigge på, når vi kommer ud. Hvis vi overlever det her, det burde vi gøre. Det er ikke en svær kamp. Så skal vi bare have nakket hende her. Ja, lige måde, dame. Hvad er de kalder hende? Glittia eller et eller andet? Ja. Hun har et navn. Kom her. Ingen grund til at kæmpe. Du har allerede tabt. Du ved det bare ikke noget. Sådan, så skal vi lande og smøre på hende. Havle, hvad er det? Okay, og vi har sharpness 5 på det her. Herinde du er smite, ikke? Fordi hun er ikke undead. Her skal du have sharpness. For det er svært. Okay. Au. Wow. Knockback. Godt, vi kan flyve. Hold op med det. Hun skubber helt vildt. Voldsomt uhøfligt. Du, dø nu. Ja, vi har været her mange gange før. Vi kender din kamp. Så spændende er det heller ikke at skyde i hovedet med piler om og om igen. Kom her. Godt, vi har infinity på den her. Se et skud. Okay, så lander hun, så skal vi ned. Og da, når du er hernede ved siden af hende, så er det vigtigt, at du ikke står foran hende. Fordi så ånder hun på dig. Hvordan gjorde hun det? Og du skal heller ikke få tæt på, fordi så gør hun det der. Og nu kan vi faktisk se hendes health op i venstre hjørne. Kom så. Tak. Stadigvæk den bedste lyd i Minecraft. Det er når den nakker hende der. Okay, lad os lige lande. Ja, undskyld. Hele pommeren til at komme til at kigge på dig. Hvad ligner det også? Så får vi en masse XP. Her, det mangler vi ikke, fordi jeg har stadigvæk den der XP's opsamler dem til at stå op ved min mobfarm, og der er 1 million milliarder XP i den, så... Okay, nu skal vi så have noget af det her. Kan vi vanemine det? Det kan vi ikke. Der kan vi så måske tage den her hammer her. Så er det nok hurtigere at få noget af det. Lad os lige skrue op på den. Sådan. Det er jo i hvert fald hurtigt. Kan vi vanemine hele vejen igennem øen her. Så kan vi vanemine hele... hvad er det? Ender... Hvad er det? Black Quartz? Prøv lige at vente. Det der, det har en EMC-værdi, så vi kan bare hælde det her ind i. Hvad er det der? Ender Byrite? Det ved jeg ikke. Vi skal bare have en af dem jo, fordi så kan vi duplikere dem, eller hvad man skal sige. Okay. Lad os se, er der altså en af dem, der er givet væk igennem. Hvad var det der, vi fik? Og de der Epic Shader. Jeg ved aldrig, hvad det her det er for noget. Jeg får dem jævnligt i de forskellige modpacks. Jeg kan højklikke på den, og så får vi en eller anden shader, som kan bruges. Immersive Engineer Shader. Hold Shift. Så kan jeg putte den på Railgun, Minecart, Balloon, I don't know. Jeg ved ikke, hvad det er. Det kan være, der er nogen, der kan fortælle mig det. Og den anden hand, vi skal have. Hvad er det her? Skal vi have nogle af dem? Ender Lily. Okay, dem kan vi plante for at få flere Ender Eyes. Men har vi virkelig brug for det, når vi bare kan tage dem ud? Hvad med det der? Hvad var det, vi fik? Nå, det var Obsidian. Jeg kan på højreklik på Obsidian, og så instant miner det. Det er jo lidt cool. Jeg har ikke brug for det, og det har ikke nogen værdi stort set. Så. Men det er da meget cool. Var der andet herinde fra? Der var et eller andet, vi skulle lave, som der kom herinde fra. Jeg tror egentlig bare, det var det der. Jo, vi skal ud og finde en... vi skal have vinger, og vi skal have de der... ender dem her. Vi skal lige have nogle af dem her. Og så skal vi finde den der portal, hvor den henne. Når vi slår dragen ihjel, så kommer den her portal jo. Og så skal vi lige ud. Vi skal måske lige huske dragægget. Lad os lige tage det med. Den måde, du får dragægget på, der er, at du poker den en gang. Boop, så teleporterer den et eller andet sted hen. Og du skal ikke blive... Hej. Undskyld, kom jeg til at kigge på dig. Det var slemt af mig. Så, gå nu væk. Gider jeg ikke lege med dig. Find en anden gut at lege med. Gider jeg ikke have dem der. Få masser af dem. Så miner du ned under den. Boop.
stiller en fakkel, og så mener du den der, og så falder den ned og oven på faklen, og så popper den af. Og ægget har også en EMC-værdi. Det er jo spektakulært fantastisk, det her. Så kan vi bare smide den derind i. Fordi så kan vi nemlig lave de der hvad hedder Dragon Egg Generators, og så kan vi få alt det GP, vi har lyst til, hvis vi ikke har nok i de 1000, vi får for et æg. Så lad os lige prøve at hoppe igennem den her. Hed, sådan. Så kommer vi herud, og så skal vi nok... Skal vi se, jeg ved ikke, om vi skal bruge dem her. Og så skal vi bruge øksen. Sådan. God lyd. Kan vi EMC dem? Det kan vi godt. Så slipper vi for at skal samle flere. Lad os lige tage en af de her. Fordi vi skal bruge blomsten, hvis vi skal lave dem selv, når vi kommer hjem. Har den også en, den har også en EMC-værdi. Excellent. Så behøves vi kende flere. Se, er der andet herinde? Jeg tror ikke, der er andet. Hvem er den der N-Rod? Fordi det er faktisk den, vi skal bruge. Rod. Den her, den har også en EMC-værdi. Vi skal bruge den der, og så skal vi bruge Blaze Rod. Jeg tror, det er det. Er der andet, vi skal have herindfra, så? Det er fordi, vi skal lave det her Quantum Quarry, og der skal vi bruge N-Rods. Og det var den der. Og til dem her skal vi bruge Endstone og Nether Stars. Yes. For øvrigt, jeg vil godt lige pointere, at der er mange af jer, der skriver kommentarer. Tusind tak for det. Jeg læser alle jeres kommentarer på alle mine videoer. Men hvis I kommenterer på noget, jeg gør i en video, jeg siger, vidste du godt, at du kan putte Nether Star ind i den der ENC, og så tage flere af dem ud? Det gjorde jeg i afsnittet. Og det fortæller mig, at et, I ikke har set hele afsnittet, eller to, I har ikke set ordentligt efter, og I vil dele noget viden, som jeg allerede har delt med alle jer andre, der har set efter. Det irriterer mig bare, og det spilder jeres tid og min tid, at I skriver noget, som jeg allerede har gjort, og som I ikke er klar over, fordi I ikke har set ordentligt efter. Eller hvis I skriver noget, som er nemmere for jer selv bare at slå op på Google, for eksempel. Det spilder tid. Og så alle de her first, og jeg var nummer 4, der kommenterede, og jeg var nummer 26, der så videoen og sådan noget. Jeg kan godt forstå, at I er glade for, når der kommer en ny video. Jeg har også mange af mine YouTuber, jeg elsker også, når der kommer en ny video. Men de der first-kommentarer og sådan noget, de tilføjer ikke rigtig noget. Hver gang der kommer en ny kommentar på mine videoer, så bliver jeg sådan, yes, jeg skal ind og se, hvad der er. Der er nogen, der har skrevet noget fedt, jeg skal ind og læse det. Og så er der 5 kommentarer, hvor der en skriver first, og så er der anden, der skriver nej over first, og så sidder de og råber hinanden og sådan noget. Og så bliver jeg bare sådan, hvorfor? Så det generer mig en lille smule. Hvis I ikke skal gøre det, men prøv, hold lidt igen med det. Hvis der er en, der har skrevet først, så er der måske ingen grund til, at I går ind og skriver først. Vær også opmærksom på, at når man lægger en video op, så er der, lad os sige, der er 50, der starter den samtidig, lige efter den er lagt op. Og hvem af de, der når at skrive først, er ikke nødvendigvis den, der har set videoen først? Og hvad så, hvis du er? Hvilken forskel gør det, om du er den første, der har set videoen? Jeg forstår det ikke. Men det er bare mig. Og nu skal jeg nok holde op med at brokke mig yderligere over det her, fordi det har jeg snakket om før, og det lader jeg til at gøre nogle forskel alligevel. Så. Jeg leder efter en entity, og indtil nu har jeg ikke haft meget held med det, så jeg tror lige, jeg vil lave et klip. Jeg vil sådan set bare hente nogle af de ting, der er i entity. Purple stone, og vi kan hente de der vinger, hvis vi finder en med et skib, og andre ting, der måske er der. Og så fordi det er hyggeligt at flyve rundt herinde, når man nu kan flyve. Så jeg er tilbage, når jeg finder en by, hvis jeg finder en. Okay, ses lige om lidt. Okay, her er noget. Og den her, den her skib, det er godt nok en lille bitte by, men det gør ikke noget, fordi vi skal ikke bruge mange af de ting, der er herinde. Vi skal sådan set bare nakke en af dem her, så vi kan få, hvad han dropper. Au, lad nu være. Din bums. Stop med det. Enormt uhøfligt at skyde folk på den her måde. Quick, quick. Ej, hvorfor kan jeg ikke flyve ned af det her også godt? Hvad er det der? Det er bare en blok. Kan vi tage nogle af de her? Lad mig lige... Luk mig ud! Eller noget. Har de her en værdi? EMC-værdi? Det har de. Purpur blok. Okay, så lad os tage nogle af de forskellige. Vi kan tage en trappe, og... Vi kan lige gå ud og tage den der. Så skal vi ikke selv craft den. Vi kan lige tage hovedet. Jeg plejer at tage hovedet ved at mine den der trappe foran væk, og så gå ud og tage den på den her måde. Og så kan vi gå ned igennem her nemlig. Og så kan vi overraske ham her. Bøh, jeg er bagved dig. Det var noget, han aldrig opdagede. Ellers tilbetede han væk. Det tror jeg, han gjorde. Okay, lad os tage den her. Se, den har ikke nogen værdi ellers. Okay, hvad med den her? Det har den. Okay, er der noget her i? Jeg ved ikke, hvad der er. Vi tager bare det hele. Vi kan sælge det, eller hvad man skal sige. Og er der andet her, vi skal have? Vi kan tage den der også.
Jeg ved ikke, om vi skal bruge det til noget. Jeg kan ikke huske, om der er noget heroppe. Lad os lige se, om vi kan få en shulker shell. Jeg ved ikke, om vi skal bruge den til, der er meget bedre måde at opbevare ting på, men se, om vi kan finde nogle flere af de her shulker dudes. Hvad har vi her ellers herovre? Jeg tror ikke, der er noget specielt. Der var ikke noget der. Lad os prøve at gå herned og kigge. Der plejer at være to hernede ved fordøren. Det kan være, en af dem har tænkt sig at droppe en shulker shell. Nej, det gjorde han ikke. Hvad med dig? Vil du? Okay, så må du få en buen, hvis ikke du kan opføre dig ordentligt. Han droppede heller ikke en shulker shell. Shell, det staves med S. Er det ikke? Er det jo noget shulker? Nå, det er de slet ikke med. Det er nok, fordi vi spiller i version 1.10.2. Jeg ved ikke, om shulker shells var introduceret på det tidspunkt. Det er jeg faktisk ikke klar over. Lad os lige prøve at smide noget af det her ind. Hvad er det her værd? 42.000. 70.000. Den har mending. Hvorfor smider jeg den? Det var lige... Nå, det er også ligegyldigt. Vi kan bare protect sin mending. Så kan vi smide en breaking på os. Hvad med det? Sharpness og smite? Ja, ligegyldigt. Væk med det her. Væk. Livtræk kan jeg ikke smide ind. Den der kan vi smide ind. Hvad er det? Der har vi noget, der bedre. Bukserne og breaking. Så kan vi smide noget protection på dem. Okay, de der havde MC, så vi kan lære den alle de her ting her. De der to, de var ligegyldige. Det der kunne vi ikke smide ind. Væk med dem der. Den der, de her to, de er irrelevant. Prøv at vente. Væk med jer. Har den der en værdi? Det har den ikke. Okay, så den kan vi ikke smide ind. Godt. Det er også på et tidspunkt, så skal jeg have lavet noget diamantarmer og sådan noget, men ja, det kommer vi til. Jeg tror sådan set, at der er mere for os herinde, så nu vil jeg bare flyve hjem. Hvilket er den her retning. Godt, så jeg flyver hjem, og så ses vi, når jeg kommer hjem til vores lille base. Så er jeg kommet hjem igen. Jeg fandt nogle gode ting undervejs. Jeg fandt en ekstra dungeon på vej hjem, eller hvad det hedder. Og jeg fandt en hakke deri, der har mending på. Og det har der ikke på mine hakke, så det smed jeg vel lige på. Og det samme med den, vi fandt den her i det første skib, vi kom til, så vi samlet med den der. Så får vi både mending og unbreaking. Det er jo fantastisk. Og blast protection, mending og unbreaking. Har den ikke det? Blast protection, mending og unbreaking. Og den der, den har kun unbreaking. Så det er der ikke nogen point, jeg gør det der. Okay, men vi kan tage de der to på, og så kan vi smide dem her herinde i. Hvad er de værd? 50.000. Se, vi er snart op på 6 millioner. Lad os se, hvordan det går herover. Så den der derinde, der var 9 mere. Og den her over, den har... Hvad har den genereret, mens vi var væk? 9 også. Okay. Vi har nok ikke tømt dem på samme tid. Så er der næsten 6 millioner. Okay. Men nu kan vi så lave det her quarry her, som jeg gerne vil prøve at lave. Men det må blive næste gang, fordi videoen den er allerede ved at være lang. Så det var the end. Skal vi prøve at se, om vi kan lave sådan en dragon... Det her æg. Peger på det, jeg trykker på U. Så kan vi... Det var ikke det, jeg ville. Mill dragon. Den her. Okay. Den koster 2 nether stars. Og den der... Lad os prøve at se, om vi kan lave den der. Okay, så vi skal have stoneburnt nether stars og gear... Og nogle af de der ting, så vi skal have dem her, stoneburnt. Og så skal vi have star, dem skal vi have 2 af. Og hvad var det mere, vi skulle have? Så skal vi have enderpearls og gear. Sådan. Og pearls. Sådan har vi det hele nu. Vi mangler den der, har vi ikke craftet endnu. Så mangler vi redstone, selvfølgelig. Of all the things... mangler stadigvæk at craft den der. Har den nogen? Den har ikke nogen EMC ved i. Okay, nej, fordi den har den der indbygget. Okay. Så. Dragon Egg Mill. Okay, lad os prøve at tage den ud. Så kan vi smide de der ting ind i, vi ikke skal bruge. Og så skal vi have det der Dragon Egg der. Egg. Og så kan vi stille den her, fordi jeg har de andre mills herhenne. Prøv at stille den der, og se, vi har lige nu 64 ud af 100, vi bruger 64 ud af 144, hvis vi lander, så bruger vi 32, og det er de der maskiner, der er henne, der har upgrades i. Hvis jeg så tager den her stille ovenpå, så
Så den genererer... Hallo? Er der en høne? Der var en høne der, og jeg sagde den samme lyd med min mund, og så... Okay, jamen tak fordi I leger med. Det var sødt af jer, høner. Så den genererer simpelthen 500 GP. Det der ene æg der op... Ho! No! Hvor hoppede det hen? Faldt det ud over? Jeg kom til at klikke på det, det var ikke meningen. Drageæg, kom tilbage. Jeg ved ikke, det her nede, det er for alle mine træer, jeg har vokset. Det er bare nedenunder. Det opdagede jeg ikke, før jeg kunne flyve, og så fløj herned. Så er der en masse blade hernede, men det er ligegyldigt. Nå, det var ikke så godt. Æg. Hvad kostede det? Det kostede kun 200.000. Det får vi jo hurtigt med de der. Så 500. Nu har vi i hvert fald alt det GP, vi gerne vil have. Og hvis vi løber tør, så stiller vi bare sådan en mill mere op. Og så har vi mere det der. Vi skal også bruge noget mere stone burn på et tidspunkt. Hvad er det nu, det er recipe? Det skal vi have polished stone i resonatoren. Og den burde kunne køre af sig selv nu. Så hvis vi tager det der ud, og så vil vi tage nogle af de her upgrades her. Resonatoren smider den der er ind i, og så de der upgrades ind i. Så det går meget hurtigt. Men nu bruger den også meget mere GP. Men vi har jo masser. Vi har 644, så det er ligegyldigt, hvor meget den bruger. Vi kan smide 20 upgrades ind i, så den lader jeg bare stå og køre færdig. Men det var simpelthen det for i dag. Vi fik snakket om de der energy condensers, der er her overhovedet, og de forskellige ting, vi kan gøre med dem. Det var rigtig fedt. Vi fik kigget på de der hamre, så vi kan nakke dragen og hente nogle af de der ende ting. Det var rigtig godt. Så jeg vil stoppe for i dag. Mange tak, fordi du kiggede med. Hvis du kunne lide videoen, så ved du, hvad du kan gøre. Og så ses vi i næste video. Pas på dig selv. Hej hej.